Hej, jeg hedder Hanna. Jeg er fra Sydvestkvarteret i Kolding, et lille værested, der hedder Gademix. Vi har et grønt område, som godt kunne gøre sig rigtig, rigtig spændende, hvis vi fik nogle penge til det. Jeg tænker, hvordan pokker kommer vi i betragtning? Jeg tænker, vi er nødt til at få fat i nogle friske fyre, og vi er bare så heldige her i Gademix, at vi har 3 drenge. Det er Rasmus, det er Sennert, det er Christoffer, som er rapper og kommer fra noget, der hedder Kolding Kids. Og de har prøvet at beskrive, hvad vi gerne vil have. Hvordan stedet er lige nu, og hvordan vi gerne vil. Kolding Kids er i huset! Kan I mærke huset? Rapper for bygder! Giv med tilbage, det er drengene fra Double K. Kolding Kids, der laver raps, I glad at forstå. Vi har idéerne her til det her kedelige område. Kommer og hjælper, så det snart sker noget. Det er gang med rusjebanen, den pisser folk på. Vi mangler noget til os, og ikke bare de små. Ude med det skråt og få lavet den flot. Det hele skal ikke være sort og gråt. Nu har vi et sted, hvor der ikke er nogen, der leger. Vi vil gerne nå der en del meget sejr. Det vi har nu er et sted, vi hopper over. Men vi vil hellere have et sted, der er lidt sjovere. Jorden mangler underlag, og bunden skal luges. Kom og hjælp os, hvis skoven skal bruges. De voksne er pisse ligeglade med os børn. Det eneste jeg siger er bare fy for søren. For søren, for søren, for søren, for søren. Jeg har kun et forsøg til at nå, hvad vi kan nå. Prøv at rap til de penge, vi kan få. Vi gerne opgradere det grønne sted. Men I kan ikke lave noget, uden I er med. For de har pengene, og vi er drengene, der er trængende. Lige nu har vi det som aber i et bur. Vi vil hellere ud i den frie natur. En Tarzan-bane, hvor vi kan hænge og svinge. Men vi kommer ikke langt uden jeres penge. Vi har også brug for noget fald under lag, så vi kan klatre hele vores daglige dag. Vi vil gerne have noget til styrketræning, men det skal være lidt af en kreativ blanding. Motion og sundhed ude i det fri, det kan give den vildeste syge energi. Vi vil gerne have nogle flere syge ting, men det kræver bare, at vi kommer i sving. Vi vil også gerne have nogle fede gynger. Det er jo netop derfor, vi står og synger. Hvis nu der var et sted til motion og leg, så vi kan vokse op og blive stærke og sej. Jeg har kun et forsøg til at nå, hvad vi kan nå. Prøv at rap til de penge, vi kan få. Vi vil gerne opgradere det grønne sted. Men I kan ikke lave noget, uden I er med. For de har pengene, og vi er drengene, der er trængende. Uden jeres penge ligner det ingenmandsland.